Det er fredag aften, du er glad på vej afsted. Der er kæmpe fest i byen, alle vennerne skal med. Du er hoppet i det fine tøj fra top til tå, og du er så meget på toppen, at du er svær at nå. Men inden du får set dig om og fatter, hvad der sker, har du dørmanden på nakken, og han vil ikke lade være. Han siger, din sko, de er for hvide. Du virker sgu lidt grov. Din attitude irriterer mig, og det er ikke for sjov. Han tager fat i dine armer, inden du får sagt et ord. Er hætten på din jakke lige pludselig blevet for stor, mens alle andre kommer ind uden problemer, bliver din aften dræbt, og du kommer ikke ind. Du bliver stemplet, det er hvad der sker. Du bliver stemplet for at være den du er. Din hår det er for grim, du ligner et problem. Din hud er for mørk, og du kommer ikke ind. Tast 1, når nedtællingen på skærmen slutter, og hør, hvad Hit fortæller om sin bytur. Hej, jeg hedder Wahid. Jeg har en drøm om at komme ind til byen, og så snart jeg nærmer mig køen, så råber dørmanden: ryk ind til siden! Ryk ind til siden! Her kommer Wahid. Og jeg står foran dørmanden, og jeg trækker min sygesikring frem, og han siger: psst, hallo mand, pak det ned i lommen, kom indenfor og hygge dig. Men virkeligheden er nu, at den dag jeg blev student, der skulle mig og pigerne og drengene fra min årgang ind og fejre vores studenterhuer. Og vi står over for dørmanden, og så siger han: du kan ikke komme ind! Jeg siger: hvorfor kan jeg ikke komme ind? Fordi du er aggressiv! Så siger jeg: sgu da ikke aggressiv, siger han. Se, du er aggressiv. Så siger han: og så sender han os væk. Så vi gik ned på en nærliggende parkeringsplads, mig og drengene, og spillede musik ud af højtalerne på bilen for at fejre vores studentereksamen. Det er ikke i orden at blive forskelsbehandlet i nattelivet for at være den, man er. Hvis vi alle registrerer hver gang det sker, kan vi komme problemet til livs. Find stemplet på Facebook, hvis du vil vide mere og bakke op. Tast 1, hvis du vil høre Wahids historie igen. For mørk, og du kommer ikke ind. Selvom der står, alle er velkomne her, er der pludselig kommet dresscode, og man skal imponere. Så er man ikke god nok som den man er. Stemplet for hvad det du er. Din håndled er for løse, og du skræmmer alle væk. Dit glimmershow er fucked up, og her går det ikke. Din religion er anderledes end den jeg har. Jeg dømmer dig på forhånd, og du skal væk herfra. Dine tatoveringer behøver jeg sige mere. De er ikke i min smag, så du er ikke velkommen her. Og du virker lidt for jysk, det gør ikke i København. Og du kommer ikke ind med det mærkelige navn. For du er sat i bås, du er sat på plads. Hvis jeg har en dårlig dag, så giver du mig stress. Diskrimination, det er noget du tror. Jeg er ligeglad med dig, og jeg kender ikke det ord. For du er sat i bås, du er sat på plads. Hvis jeg har en dårlig dag, så giver du mig stress. Tag os smut hjem, nu siger jeg det igen. Du kommer ikke ind, og det er ikke mit problem. Du bliver stemplet, det er hvad der sker. Du bliver stemplet for at være den du er. Din hår det er for grim, du ligner et problem. Din hud er for mørk, og du kommer ikke ind. Selvom der står, alle er velkomne her, er der pludselig kommet dresscode, og man skal imponere. Så er man ikke god nok som den man er. Stemplet for at være den du er. Vi går bare forbi, forstår ikke vi kolde hinanden i. Og det røres ikke, hver mand er for sig selv. Vi går bare forbi, forstår ikke vi kolde hinanden i. Og det røres ikke, hver mand er for sig selv. Du bliver stemplet, det er hvad der sker. Du bliver stemplet for at være den du er. Din hår det er for grim, du ligner et problem. Din hud er for mørk, og du kommer ikke ind. Selvom der står, alle er velkomne her, er der pludselig kommet dresscode, og man skal imponere. Så er man ikke god nok som den man er. Stemplet for at være den du er. Du bliver stemplet, det er hvad der sker. Du bliver stemplet for at være den du er. Din hår det er for grim, du ligner et problem. Din hud er for mørk, og du kommer ikke ind.
stemplet for at være den du er.